Vi har et forløb om rejser, og vores emne det er Aborigines. Og vi har valgt at undersøge, hvorfor den stjålne generation og kampen om den rene race, og hvordan det skete. Og det startede, eller vi har brugt den humanistiske metode, hvor vi har læst en masse tekster og analyseret dem, og så har vi set en film, der hedder The Rabbit Proof Fence, som også giver et meget godt billede af, hvordan de havde det. Og så har vi selvfølgelig brugt en masse artikler fra nettet, som vi har analyseret. Og vi har ligesom de her Aborigines, som levede i Australien, hvor britterne ligesom kom til og overtog landet, og det er ligesom her, at kampen om den rene race den går i gang, og at de ligesom prøver at udrydde de her Aborigines ved at få gjort den til en ren race. Det vil sige, at dem man kaldte halvblodsbørn, dem hvor de havde den ene forældre var aboriginer, hvor den anden var hvid, de børn de blev taget fra forældrene og placeret i enten hos tilflytterfamilier eller hos sådan nogle institutioner, de havde sådan rundt omkring i hele Australien. Og her der voksede de jo så op med de hvides kultur, og gennem generationer vil de så, så vil det blive det hvide gen, der kommer til at dominere, fordi at det sorte gen stille og roligt vil dø ud hos de her børn. Og man gjorde blandt andet de her ting, fordi at man mente, at de her børn, de ville få det svært, og at de ville få det svært i samfundet. Og så også i filmen vi har, der giver det også et meget godt billede af, hvordan de her børn de ligesom blev behandlet. Og også at de blev, at det foregik ligesom hele Australien, hvor at børnene de blev flyttet nærmest fra den ene ende af landet til den anden ende af landet, og blev taget væk fra deres forældre, og de måtte ikke snakke deres eget sprog, og at de skulle faktisk gøre en masse ting, som de overhovedet ikke var vant til, og leve efter en helt anden kultur. Og hvis man sådan kigger lidt på det, hvordan det ser ud i dag, så er der jo mange, der er blevet påvirket af det. Og hvis man kigger på sådan, hvad de folk, der gjorde det dengang, de har gjort ved det nu, der er blandt andet lavet en undskyldstale, kan man kalde det, hvor at de her bagmænd, de ligesom siger undskyld, og aboriginer, de har taget det sådan meget med forskellige sider, fordi nogen mener selvfølgelig, at det overhovedet ikke er okay at have stadig psykiske men efter alt det her, der er sket, hvor andre de ligesom har set det her som, at det er en ny begyndelse, og en ny start på det her. Så det er blevet taget meget forskelligt imod for folk af. Og vores konklusion på det her er, at folk, eller aboriginierne, de har selvfølgelig haft det rigtig, rigtig svært, og de har gennemgået nogle ubehagelige ting, som også har sat sin men for nogen den dag i dag. Og så, hvis vi skulle lave en videre undersøgelse, eller gå mere i dybden med det, så kunne det være fedt at selvfølgelig få noget mere baggrundsviden, så man bedre kunne se, hvad der var sket, og måske komme frem til en mere konkret grund, hvorfor det var, de her bagmænd, de gjorde, som de gjorde. Og kunne sætte sig bedre ind i det, få noget mere baggrundsviden, og få læst måske nogle bøger, hvor det ligesom er sådan, at der er nogle lidt dybere ting, end det vi har fået læst indtil videre. Ja.